Hej. Hej, hej, hej. Er det super, hey! Det er så fedt. Jeg hedder Line, jeg sidder over Flyvezonen, og jeg er den glade medvært. Min anden vært, Lars, min kollega, skulle være i aften, så jeg tager chancen alene. Jeg har et par praktiske oplysninger. I skal lige lade, men I får med lytter. I skal gemme jeres billetter, hvis I render ud og ind og biografen i løbet af natten, så vi kan se, at I har en billet. Kiosken og caféen har åbent hele natten, så hvis I mangler øl eller et eller andet, så er det derude. Her når kampen starter, kommer der et bord op lige ude foran, hvor der står kaffe, og det er bare at give dem gas, for det er gratis. Ja, det bliver en lang nat. Jeg skal lige høre, hvem tror på, at jeg er? Ja, det er mine homeboys, det er sådan her. Eller hvad? Er det en tur, eller? Ja, jo. Jeg forventer selvfølgelig, at der kommer diverse tilråb og så videre, som aften steder fra. Lige om lidt, så har jeg lige 2x2 fribilletter, jeg lige trækker blader. Så jeg håber, jer, der står udenfor, kommer indenfor og er med i konkurrencen. Og når jeg så har trukket de her billetter, så kommer der lige nogle hot chicks, Foxy Lady cheerleaders, og giver den med noget gas og noget kom. Ja, det hedder så pænt. Nå, men jeg skal lige her. Der kommer lige nogle snipper her. Jeg har også på sal 6, I er jo også med, så hvis I vinder, så er det altså om at spurgte af trapperne 3 denne gang og give den gas. Men jeg kan lige sige, at den første vinder 2 fribilletter sidder på række nummer 11. Nej, og det er sæde nummer 25. Ja, anyone? Fribilletter til biografen. Okay, så tager vi lige den næste og den sidste. Og jeg har trukket på forhånd, så det er snyd, og det er så den anden sidder på række, der er langt. Række 19. Er det også på balkon? Nå, det er hernede. Række 19? Nej. Sæde 27. Kom herop og hent 2 fribilletter. Nå, så har jeg ikke så meget mere at sige andet end Go Giants. Yeah. Det vil jeg gerne. God fornøjelse med Superbowl.